Calling the shots. Martin. Mads. Bamse Juice. Det bliver volderen. Check it all out. Mads. No spunk table over spinen. Og så tail whip i quarteren. Den der, ja. Jup. Hvad har du til mig, Mads? Martin, du skal lave 180 barspil på boksen. Så ned og vende i quarteren. Og så skal du komme tilbage og lave nollie 180 fake. Og så ned i quarteren igen. Holy shit. Mads K. BMX. Flere. I quarteren. Det er det beast derovre. Quarteren. Quarter. Flere. Nu. Kom at you. Martin, du skal lave tryk noget hen over boksen. Så skal du vende fra den store quarter ned i den lille. Og så til bukkeren fra spejlen og så over i boksafsættet. Du flyver fandme over, du gør. Mads. Alley-oop, tail whip, quarter bank. Og så 540 tap på boksen. Yep. Alright. Hvad sker der? Martin, du skal lave... Hvad fanden skal du lave? Du skal lave tire slide, men på en ledge. Så det er sådan en downside. Og det er nu. Hey Mads. Bare spil en tail tap på quarteren. Så tail whip over spinen. Og så 63 til fake i den her squat. Martin, han skal lave... Hvad skal jeg lave, Tony? Martin, han skal lave fast plant over spejlen. Så skal han lave wall ride på subboksen. Og så en nose block 180 over spejlen. Mads. Flere til fake på boksen. Jorden. Yeah! Hvad skal jeg lave, Mads? Martin! Du skal lave double truck. Og box. Det starter til med panelet godt. Hvordan fanden var du grebet? Det var en miss. Hej Mads. Har du en sidste en til mig? Du skal lave
Upgrade bar. Det er icepack, der er ned. Nedad. Nedad. Jeg slikker den med munden, gør jeg. Det var vores grunde shots. Tak fordi I kiggede med. Det var lækkert. Skål. Gør du? Har I bil, der skal her? Du er jo smadret i vejret.